Vi, svenskar, norrmän och danskar, bor i en värld där det finns möjligheter att tänka nytt och kreativt. En värld som vi ska värna om. Klimatfrågorna har inga gränser och alla har ett ansvar. Många kommuner i Öresundsregionen har redan erfarenheter med klimat- och energisatsningar inom åtminstone ett område och fler initiativ är på väg. Flera kommuner har bestämt sig för att dela med sig av sin erfarenhet inom miljöområdet så att ingen behöver uppfinna hjulet 2 gånger. När vi delar med oss av våra kunskaper blir vi klokere, snabbere. Formålet med Klimasundet er at videndele på tværs af Øresund mellem kommunerne. Der er cirka 80 kommuner i regionen, Region Sjælland og Skåne, og vi skal videndele om klima. Jeg er helt sikker på, at det her projekt har stor glæde af, at der er et samarbejde på tværs af Øresund. For det første er det min opfattelse, at Øresundsregionen skal arbejde meget tættere sammen. Vi har i virkeligheden nøjagtigt samme udfordringer, men når man kigger på det, der sker på den svenske side og på den danske side, så kan man tydeligt se, at det er 2 forskellige lande. Og det er der jo ingen grund til. Vi har nøjagtigt samme udfordringer, om man ligger mod øst eller vest, er vel lige meget i den her sag. Så derfor tror jeg, at man netop kan lære af den forskellige udvikling, der har bragt det resultat frem, som man nu har, og derfor optimere det i forhold til hinanden. Jeg arbejder i Egedal Kommune, og vi er også i gang med at overveje, hvordan vi skal energiforsyne hele kommunen i fremtiden. Så derfor så synes jeg, det har været interessant at deltage i dagens møde, hvor vi jo har beskæftiget os med sådan strategisk energiplanlægning på tværs af kommunegrænser og også på tværs af Øresund. Vi lär oss av varandra. Det har jag upptäckt redan här första förmiddagen att vi har väldigt olika ämnesområden som berör. Men givetvis är det väldigt mycket beröringspunkter också. Vi har ungefär samma problem men olika løsninger. Jamen, vi forventer, at kommunerne de lærer lidt om, hvad der sker rundt omkring dem. Fordi det er nok sådan, desværre, at vi sidder alle sammen i kommunerne har så vældig travlt med lige det, vi er optaget nu, og hvad der er på den politiske dagsorden, så vi ikke måske lige ved, hvad der sker inde i nabokommunen, og slet ikke over på den anden side af sundet. Så derfor så forventer vi, at det får vi et bedre kendskab til. Projekt Interreg-støtte betyder rigtig, rigtig meget for kommunen. Det betyder rigtig meget for samarbejdet, fordi det er det, der giver de midler, der skal til, for at man er i stand til at løfte en så stor opgave.